Hej så alle sammen, velkommen tilbage til en video her på min kanal. Det er rimelig lang tid siden jeg har uploadet, men det er fordi jeg ikke spiller særlig meget Brawl Stars lige for tiden, men jeg er begyndt lige så stille og roligt at spille det igen. Og som I kan se heroppe, så er jeg et win fra at få 23.900 trophies. Så det ser vi kan, vi spiller der 5-5 wipeout. Jeg synes 5-5 det er virkelig nemt at få trophies i. Spiller jeg som Crow, kan vi nok til at spille med som Crow og Fang, fordi det er dem, jeg spiller lige for tiden. Okay, lad os se, hvad vi får her. Vi burde vente der, når vi har en Creature of the Night, som er Master of Mortis på vores hold, så sådan jeg købte deres skin i går, og jeg er rimelig glad for det. Jeg får lige ramt Cold der. Griff rammer jeg også lige. 1-1 står den. Skal have 20 kills til det her, fordi det er 5 mod 5. Min næstlør. Hvis jeg havde ramt det der kunne det være godt. Ja, hvis de sidder derinde, der ved jeg. Så 5-2 lige nu. Ja, vi fik et til kill der. Jeg gør rimelig meget damage. De er ikke så stærke den der. Bam hopper vi lige på spike her. Bam får vi lige et til kill. Jeg tror, jeg går med i graven her. Han har ikke set mig der. Det er så heldigt. Jeg var måtte ikke død endnu. Ja, jeg dør også der. Det er GG. Sådan der, vi fører med 7 kills. Ja. Der får lige et hit ind på Cold igen. Ja, så har jeg Hypercharge. Jeg venter lige til at få mit super. Okay, vi vandt så der. Så det var 23.900 trophies. Det er meget dejligt. Og vi gider ikke sige igen. Og vi rammer det simpelthen der plus 10 trophies. Bam. Der er lige dem der. Og jeg tror det var i søndags, der købte vi faktisk Brawl Passet. Ikke for de her skins, for jeg synes ikke de er så fede, men mest for den her player title, der først. Synes jeg er rimelig fed. Og ja, et game altså får jeg også Crow i rank 17, og jeg får 2 stardrops. Sorry. Nu er vi simpelthen inde her, og lad os se. Okay, de er i hvert fald bedre end dem, vi spillede mod før. Vi har en Leon Master, tror jeg det er. Hvis jeg også godt kunne tænke at se en video, hvor jeg prøver Master en Brawler, så skal jeg bare skrive det ned i kommentarerne. Jeg dør simpelthen som den første, det er fandme ikke godt. Men hvis I gerne vil se den... Hvis I gerne vil se den der video, hvis jeg master en brawler, så skal jeg bare skrive ned i kommentarerne. Og så skrive, hvilken brawler jeg vil master. Jeg tror, hvis jeg master en brawler, så skal jeg starte med Fang, fordi hun er sådan... Eller han er rimelig OP lige for tiden. Fik lige det der kill med mit gift der. Det var dejligt. Mandy får vi også lidt dræbt af, det var Sprout, der tog ham. Eller hende. Okay, så bliver jeg bare lige snipet af Mandy. Fair nok. Holy shit. Det er altså virkelig dårligt. Jeg dør hele tiden. Jeg når lige at spawne, så dør jeg. Så det er ikke så godt. Bare lige ramt Mandy. Bam. Hopper ind på Mandy. Bam. Slår den lige down. De er low, de er low. De er rigtig low. Mandy, hun er sådan... Hun har ikke særlig meget liv på sådan selve hendes brawler. Jeg fik lige ramt hende, der får vores Sprout, den der. Oh my god, så skrev en af mine venner til mig. For helvede. Sæt mig i en video.
Okay, jeg får Mandy burde jeg da gerne få. Okay, hvordan får jeg ikke Mandy der? Colette fik Pam. Bam, bam. For lige ramt på dem. Bam. Så hopper jeg ind på Mandy. Jeg har bare hoppet vejen på dem alle sammen. Og jeg har mit Hypercharge også. De fører det ikke så godt. Og jeg lagger også lidt. Bam, bam. Kan jeg have mit super shit, men der vil lige være dø. Står lige healer lidt. Mandy heroppe også. Nej, det er ikke så godt. Okay, vi fører nu, fordi jeg fik det der kill. Fører kun med en. Jeg tænker nok, der er en, der dør lige om lidt. Jeg næglede det. Jeg vidste det. Og den næste, der dør, det blev mig. Nej. Skal han have et kill med, og der er 7 sekunder tilbage. Det er fandme ikke godt. Nej, den blev draw. Nej, hvor er det irriterende. Draw. Vi kunne ellers godt have vundet den der. Det mindste tabte vi ikke. Det er det mindste det bedste. Jeg tror spiller, hvis jeg vinder det her. Jeg skal lige vinde et game med, og så får jeg også Crow op i rank 17, og så spiller jeg lidt med Fang. I kan også høre, at jeg har set min sidste video, hvor der er sådan en lille Fang compilation. Så det er ikke godt. Det er en Fang, der havde brawl passet, dengang det kom ud deroppe. For lige ramt ham med mit gift. Spike, han er low. Ja. Nej, han er low. Han er seriøst one shot. Ja, vi fører, det er i det mindste. Kom nu, ja. Jeg har jo taget mig lidt. Ja, jeg får også lidt det kill. Lander lige over på... Okay. Jeg er rimelig god i det her spil. Piper vil gerne dræbe mig, fordi jeg lige har dræbt hende. Men jeg får hende med min gift. Lol. Ja, så døde de Fang også der. Så vi lægger til at vinde det her game. Umiddelbart. Kan det? Ja, Fang dørst. Det der popcorn, det blev fucking OP. Fang prøver lige at jump dem der. Det gik ikke så godt. Jeg hopper bare ind på mere lidt op. Ja, og jeg fik i det mindste en med i graven. Jeg har også mit hypercharge nu. Så det er godt. Jeg kan lige få mit super Fang her. Jeg rammer ikke noget, så det kan jeg ikke. Okay, jeg fik i det mindste Fang. Jeg var ikke så vild med at spille Crow, når jeg fik ham, men efter jeg har fået deres skin, så har jeg fået en hypercharge i Brawl Passet. I det der Legendary Star Drop, så er jeg virkelig begyndt at elske at spille ham. Den er virkelig god med hans hypercharge. Ja tak, og så finder vi. Så fik vi min Crow i rank. Hvad hedder det nu? Rank 17. Næsten bronze 2 med min Crow også. Og vi får 2 stardrops. Ja, selvfølgelig. Jeg får så lorte stardrops. Mythic, det er faktisk rimelig godt. Altså får jeg powerpoints, det er fandme løgn. Okay, og vi er... Jeg har så spillet med min Fang, som jeg næsten har i rank 22. Jeg er lige kommet i bronze 3 med. Jeg skal lige... Nej, fuck det. Okay, jeg tror, det bliver sidste game i dag. Men hvis I kunne tænke jer at se nogle andre slags videoer, så skal I bare skrive det ned i kommentarerne. Hvad for nogle slags videoer, om I vil se andre spil, eller om I vil se, hvad end I vil se. Jeg får ikke ramt nogen af dem search, tror jeg, en vente på.
Der han er usynlig. Bam. 2000 der. Ej, hvordan får jeg ikke det der kæde? Det er virkelig dårligt. Vi har det mindst. Okay, nu har vi begge 2 3. Begge holder 3 kills. Jeg bliver nødt til at løbe. Fangs Hypercharger er også bare sygt OP. Sådan ekstrem OP. Og jeg får mit super der igen. Og han skal da bare dø. Ja tak, fik jeg ham der. Nej, var det... Nej. Okay, han rammer mig ikke. 2000 liv. Okay. Okay, jeg har mit Hypercharger, jeg har mit super, så det er virkelig lækkert. Kom nu. Kom nu lidt, mand. Sindssygt spillet af mig, det der. Ja, Crow der med double takedown, det er altså også godt lavet. Fik 7 kills. Meget lækkert. Vi klarer sådan en quest. Og hvis I nåede så med, så husk at like og subscribe, hvis I har nogle gode videoidéer, så skriv dem ned i kommentarfeltet, og ja, hej hej.